Hvis man skal sige nogle få ting, som er vigtige for at kunne få kollegial supervision til at fungere i praksis, så er det første, det som jeg har nævnt, det er rammesætningen, at man har en struktur, man gør det her i. Og det andet, det er jo, at der er en kultur på afdelingen for, at det her det er okay. Rammesætningen hjælper på det, men også, at man sådan viser, de overordnede viser interessen og vigtigheden af det her over for nye på afdelingen. Og at man tillader sig den her nysgerrighed over for ting, som man ikke forstår. Så en ting, som er rigtig vigtig i forhold til kollegial supervision, det er også at være interesseret i læring og være nysgerrig efter det, man ikke ved. Og være villig til at sætte sig i det her sted, hvor man ikke har svarene. Så den del er rigtig vigtig for, at man kan komme nogle vegne med kollegial supervision.